Jamen altså, på mål har jeg jo Peter øh, Altså Der er ingen tvivl om, at vi Peter Schmeichel har haft en keeper, som er, er, var blandt de aller, allerbedste i sin tid. Men også når man kigger igennem historien, han, øh, han var fuldstændig dominerende i sit, i sit målmandsspil. Og, og øh, øh, jeg synes, det er indiskutabelt, at vi i Peter har haft en, en målmand i absolut verdensklasse. Så, øh, så Peter Schmeichel står på mål for, for det her hold. Så er Jesper Olsen, som jeg har lidt en svaghed for, øhm, en ufattelig teknisk begavelse øh, med sin lille, sit, lille, sit lille væsen, øh, sin lille fysiske tilstedeværelse, men, men så stor en fodboldhjerne og teknisk begavelse. Øhm, jeg har jo ham på på højre siden det er ikke det bedste sted fordi det kan vi alle sammen huske da han havde spillet fantastiske kampe til VM i 86 så blev han rykket fordi Bergren var var ude så blev han rykket over i højre side og der vendte han vist lidt forkert i en situation ikke men øh, men altså Jesper en, en en begævelse. jeg havde lidt om Frank Arnesen skulle være der øh, men, øh, men øh, nu blev det Jesper Det var efter Allan Simonsen, der kastede jeg mig sådan lidt over sådan Lieby øh, han spillede med so sokker om, øh, om og jeg synes, det var mega sejt, der var dreng, ikke? Og, øh, jeg spillede med nummer 6, og, øh, og, skulle også gøre lidt det samme. Men altså, Søren Leiby var en, en, fantastisk god spiller, og var meget fleksibel, og kunne, kunne nogle ting øh, øh, i midtbaneledet en gang imellem spiller han lidt til venstre. Så vi har, vi har ham til den ene side. Jeg tror, jeg har to forsvarsspillere med, ikke? så jeg har Morten Olsen og, og, og Daniel Lager med som forsvarsspiller, og de må klare det. <laughs> Fordi øh, ej, jeg synes, hvis vi starter med Morten, som... Det ved jeg ikke, om vi stadigvæk kan sige, men han har været involveret i næsten halvdelen af alle landskampe nogensinde i Danmarks historie, enten som spiller eller som træner. Øh, han var en fantastisk spiller, da han spillede på, øh, for, for Landsholdet. Han øh, var jo gammel ving, land på midtbanen, og så havnede ned som den her Libero, som trådte ind og ind på midtbanen og hele vejen op igen var anfører i, i mange år og har spillet et, et hav af landskampe. Øh, Morten står for mig som en, øh, en, øh, en meget, meget vigtig del af dansk fodbold, og har en kæmpestor rolle i, i det, både som træner, som spiller, og som spiller var han fantastisk. Og ved siden af så Daniel Acker, som var, som man jo havde som landsholdsanfører øh, under under sin tid som træner. Og jeg synes, når Daniel Acker spillede sit bedste, og det han har gjort på landsholdet, øh, det er det var på et ekstremt højt niveau, og, øh, og jeg synes sådan en due der med Morten Olsen og Daniel Lager, det lyder meget godt i mine, øh, i mine ører. Allan Simonsen, min første inspiration. Øh, øh, Danmarks eneste spiller, der nogensinde er blevet kåret som Europas bedste fodboldspiller i 77. han spillede i Gladbach. Øh, presset på ham, da han skal sparke det strafspark over mod England. Mm. Øh, for at vi kan komme med til det den første slutrunde nogensinde i, i 84. Skue igen i Grækenland, da vi får det, får det øh, kørt hjem. Øh, brækker benet til i 84. Men, men er det en Simonsens måde at spille fodbold på? Og hvis man er i tvivl, så prøv at kigge på, hvordan han spillede. Han er, en, han er, han er elsket stadigvæk, også i, i FC Barcelona, den måde han, han gjorde tingene på. Og der er så mange ting, som man kan lære af ham. Højre og venstre ben, timing i hovedspillet. Fodboldintelligent. Øh, en rigtig, rigtig stærk spiller, og en, øh, øh, har repræsenteret det danske landshold i mange kampe på, på højt niveau. Og Henning Jensen ved siden af. Øh, som også en fantastisk historie, synes jeg. Han spillede jo i Danmarksserien i landets fjerde bedste række i Nordsundby. Jeg har jo talt lidt med min gode trænerkollega, Paul Erik Andreasen, som spillede på hold med ham i Nordsundby. Øh, og kom jo på landsholdet, i, da han spillede i den fjerde bedste række. Øh, og, øh, og nåede at vinde mesterskab i Tyskland med Gladbach, øh, Real Madrid øh, i Spanien og øh, Ajax i, i Holland. Så vundet mesterskabet alle steder og har en kæmpe stjerne alle tre steder, man kommer. Øh, nåede ikke så mange landskampe, fordi at når man var professionel i starten eller i 70'erne, så kunne man ikke spille på landsholdet. Og, men, øh, men, men en helt fantastisk spiller, den måde han opfattede spillet på også, og, og jeg synes, at det er en meget god midtbane med de to. Så de to må ligge inde og fordele boldene. Fordi på siderne, der har jeg Michael Laudrup og Brian Laudrup. Og de vil gerne søge ned også at have bolden. Så de skal nok finde ud af det. Og ja, så har vi jo i Michael en en spiller, hvis spilintelligens og teknik vi ikke har set med. Jeg synes, jeg har været dybt inspireret af at se de kampe og øh, at følge hans spil, øh, da han som ung slog igennem i 85 i, øh, i øh, Idersparken mod Sovjet, og, mm. og efterfølgende de ting, han har gjort for det danske landshold, men selvfølgelig også i, i, i klubberne i FC Barcelona, i Real Madrid og i Ajax. Og, øh, så Michaels måde at se spillet på, og de evner, han har i at opfatte spillet, og bevægelser og, og rummene, øh, den teknik, han har, øh, er bare indiskutabelt i, i verdensklasse. Mm. Øhm, og i Brian, en anden type spiller, mere udfordrende, driblende og øh, vel på landsholdet helt vanvittigt vigtig. Og i forbindelse med det største resultat, vi har haft til EM, øh, hvor vi vinder i 92, er, har Brian en kæmpe stor rolle i det offensive spil. Øh, kunne tiltrække bolden, kunne holde lidt på bolden, kunne udfordre øh, scorede mål øh, på landsholdet i stor stil. Øh, så så Brian og Michael Laudrup er selvfølgelig på på holdet begge to. Melkær, som øh, har noget af det der fandivoldsk og uortodoxe, og også noget, noget dansk øh, kant, øh, gavflab og øh, lidt, lidt, øh, noget af det, som vi godt kan genkende i vores identitet også, og det repræsenterer han også øh, og, øh, Ja, så Premelkær skal være på holdet, har scoret øh, nogle vigtige mål, har brændt et straffe og øh, og så videre, som også har været en del af hans øh, historie. Men Premelkær øh, var var en øh, var en fantastisk spiller øh, på på vores på vores hold. Øh, Harald Nielsen, en en, øh, en spiller jo som ikke nåede så mange landskampe er af samme årsag øh, professionel øh rigtig mange mål i en ung alder på landsholdet. jeg tror han var 19 år, også da han scorede mål for landsholdet, så blev han solgt til Bologna. hvor han jo også blev handlet fra Bologna til Inter på det tidspunkt, eller på det tidspunkt var han den dyreste spiller i Europa. så det er der vi snakker, en Harald Nielsen. Ehm scorede ekstremt mange mål og topscorer i i Bologna og hvis man prøver at tage til Bologna i dag og snakke om Harald Nielsen, eller Italien og snakke om Harald Nielsen, så, øh, så er der utrolig stor respekt for, for, øh, for Harald. Så jeg synes, det er et, et dejligt, fleksibelt, øh, aggressivt, øh, teknisk stærkt øh, fodboldhold, som, øh, som kunne være sjovt at se. Du får kun et problem, tænker jeg. Hvem skal være nummer 10 på det der hold? <laughs> ja, det er et godt spørgsmål. Det er, det er et rigtig godt spørgsmål. Vi giver den til Michael.